Hej og velkommen til den her video. Det var da godt nok lidt af en træls start, at jeg lige bliver kørt ned her. Men som jeg sagde, hej og velkommen til den her video her. I den her video skal jeg fortælle dig, hvordan du ændrer dit watermark, så der ikke står Flux Hosting. Nu kommer jeg så lige til at ændre det, fordi jeg skulle lige se, om jeg faktisk stadig ikke kunne huske, hvordan man gjorde. Og det kunne jeg. Så det første du gør her, det er, at du går faktisk ind i dine serverfiler en gang. Så går du ind i den, der hedder MISC, ind i Resources, finder den, der hedder MISC, går du ind i den, der hedder Watermark, HTML, trykker du, så trykker du bare Open Mail, eller hvad du bruger selv, det er lidt lige meget. Så her står der så Flux, her står der vist Hosting. Så der skal du ændre den her til navnet, og så skal der stå RP her. Og hvordan du ændrer farve, det kan jeg godt lige vise. Det ved jeg ikke, om I har lyst til at få at vide, så nu gør jeg det bare alligevel. Så du går ind i den, der hedder CSS inde i HTML. Går du ind i style her, så finder du den der farve. Finder du, tror jeg det er den her med, det er den der. Den vil jeg gerne have til at være blå, eller skal vi gøre den grøn? Ja, vi gør den grøn. Vi gør den grøn. Så nu kan jeg til gengæld ikke lige huske, den anden, og den var bare hvid. Så det er den her. Den vil vi gerne have til at være den her farve. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Så trykker du sådan set Ctrl S. Det skal du også huske at gøre herinde. Trykker du bare lige Ctrl S, sådan der. Og så er du sådan set ready to go her. Nu skal jeg så bare lige, så kan du lige se her. Så skal du bare genstarte din server. Det gør jeg altså ikke lige. Så det du gør nu, det er at du går ind i din server. Så skulle du sådan set gerne have skiftet det nu. Nu må jeg simpelthen ikke lige skrive TX. Går du ind i TX admin her. Ja, du kan også vælge at restarte din server, det er jeg lidt ligeglad med. Så skriver du watermark restart. Eller start. Sådan der. Det var så mig, der lavede lidt om på det, ikke? Men nu står der Script Master VP, og der burde stå jeres navn med jeres farve. Så jeg håber, at I kunne bruge den her video. Og så vil jeg bare sige, vi ses til næste video. Hej hej.